Nu skal vi lave en lille seance, hvor vi skal have overrasket årets modtager overraskelsesprisen. Og det er jo Gert fra e-boating, og han holder sig en velfortjent sommerferie, som man kalder det her om vinteren, i Trysil i Norge. Så vi har lavet en aftale med hans kone Jytte om, at vi kan ringe ham op her i dag. Nu skal du høre, jeg er med i dommerkomiteen for Vordingborg Erhvervsforenings uddeling af erhvervspriser 23. Okay. Så ja, vi har en pris, vi gerne vil uddele til dig. Og er det rigtigt? Ja, det er det. Og det er den, vi kalder overraskelsesprisen. Så den har du vundet, kan man sige. Og det er jo med baggrund i dit virke med e-boating og så videre ned i Kalvehave og din innovation. Det er jeg super glad for. Ja, det er godt at høre. Det er godt at høre, det skulle være en overraskelse. Både som en enmandshær de sidste 5 år, og for 5 år siden, der rystede folk lidt på hovedet af, hvad det var, jeg gik og rod med. Og så har vi jo fået nogle partnere på i år, nogle nye medejere, og der er sket en kolde-enorm vækst i fra at være en lille enmandshær til, at vi har 3 afdelinger nu. Det er jo fantastisk. Ja, det er flot. Nu har vi så overrakt overraskelsesprisen til Gert fra e-boating her via FaceTime op til Norge, og han var super glad for det.